skulle hurtigt stå. Ja, det tænkte jeg også. Nej, ud den her vej, ud den her vej. Ja, det er rigtigt. Ja, bare til løbet, der er det ud den her vej. Ja, ja, ja. Den kører fint, den trækker godt, men det, du skal selvfølgelig køre snævert alle steder, for der er ikke noget topfart. Ja. Så nej, så skal man ud den vej over. Det skal man lige vende sig til. Jeg vil sige, at jeg er slet ikke særlig perfekt omgang.